Jeg hedder Martine. Jeg går i 1. P, som er en HF-klasse her på Rosborg. Ja, og jeg hedder Christina. Jeg går også i 1. P sammen med Martine. Vi laver mange forskellige ting i en dansetime. Og vi laver mange forskellige, vi har mange forskellige emner og laver mange nye ting inden for de her emner. Vi laver både opgaver og fremlæggelser og gruppearbejde. Vi laver meget gruppearbejde, ja. Og det er fedt, fordi så får man også, det er meget selvstændigt at sidde med det og snakke sammen om det, og så bagefter tage det på klassen. Det er skide dejligt. Det er godt. Der er meget selvstændigt, og det er fedt. Ja, det er hyggeligt, og vi er med til at bestemme i undervisningen, som også gør, at det er nemmere ligesom at have interessen for det, vi har, og det vi laver.